Så er de her igen. Og hvad skal det handle om i dag? Jamen, det står nok i titlen. Altså, der er virkelig gang i krisen i den her Rusland-connector. Ukraine og er det fuldstændig amok. Nå, ja, men vi må se, hvordan det udvikler sig. Men ja, for 2 år siden, der blev Drake gift i kæften her. Så i dag har Drake 2 års bryllupsdag, og det blev fejret med at holde sin kæft, var lige ved at sige. Så ja, det er meget sygt, at det skal ske i dag. Håret sidder godt her, som du kan se, hårlinjen den er varm. Og det man kan gøre ved, når man ligesom, det man kan gøre ved, hvis du har en dårlig hårlinje, så kan man enten fjerne alt håret, eller man kan bare acceptere det, som det er. Ja, det ligner ikke en milliard, men det er jo ligegyldigt, når man har en skål tørret lort, var lige ved at sige, ikke? Det er, hvad det er med hårlinjen, det ligner lort, men hvad skal vi gøre ved det? Ja, der er ligesom ikke noget at gøre ved det. Jeg ligner far skedemis, men her er vi. Så ja, bryllupsdag i 2 år, baby. 2 år bryllupsdag. Yes, ja, altså, at blive gift, altså, der er nogen, der gør det til sådan et eller andet helt sygt, og som om det er sådan meget magisk og sådan noget. Jamen, det var da meget lækkert i vente, det var da meget lækkert og så videre, men der er ikke rigtig nogen forskel på at være gift og ikke være gift, så længe man bare har et forhold, der connecter. Det er jo et eller andet sted noget pis, ikke? Man skal ind i kirken og connecte og så videre. Det er lidt noget gammeldags noget at blive gift, ikke? Det er lidt mærkeligt, ikke? Men okay, her er vi, og vi drikker en kop kaffe, og det behøver vi lige snakke mere om. Vi er her, og giver 2 år, og så til august har vi været sammen i 6 år, ikke? Så fint op, Abba. Det er stille og roligt. Det er jo ikke nemt at finde en, man kan holde ud, selv når personen tager på sutten. Det er svært. Altså, det er svært at finde en, hvor man kan holde ud at være sammen så længe. Det er ikke nemt. Det er det altså ikke. Det kræver sin mand, ikke? Det gør det altså. Det er ikke nemt. Det er det altså ikke. Men ja. Man behøver ikke være gift med nogen, eller sammen med nogen, så længe man har Fortnite, eller GTRP, eller et eller andet. Så kan man bare gå ind og lege politi og røver. Det er jo fint nok, jo. Eller man kan rende rundt i Minecraft og sige, hey, hvad så? Eller gå ind i Lost Ark og tabe sulten. Det kan man også gøre. Det drak han gennem for tiden, det er Heroes of Storm. Vi er gået væk fra WoW, og så har vi gået ind i Heroes of Storm i stedet for. Så det er sådan set bare, det sker. Ikke noget vanvittigt. Nu spiller United mod Atletico Madrid i morgen. Og jeg har jo opsagt Viaplay jo, så jeg skal ikke se det. Men det bliver spændende at følge, fordi begge hold... nu kan jeg ikke se, Atletico de ligger nummer... Ja, hvad ligger de? De ligger 5'er i Spanien. Og de plejer jo at være... kigger solidt i det, men det er de jo ikke mere i Atletico. Og United er, I ved hvordan det er. Nogle gange der spiller de OK, og andre gange der er I fandme dårligt, du ved, ikke? Så ja, det bliver spændende med United i morgen. Håber selvfølgelig, de kan gå videre. Det er jo selvfølgelig vanvittigt, hvis de kan det. I dag er der Chelsea mod Lille, og Villarreal mod Ventus. Der må man forvente, der er både Chelsea og Juve, de tager den nemt, ikke? Så er det Fika Ajax i morgen også. Så ja. Nu må vi se på det. Vi har droppet fodboldkanalen PT, og det er jo egentlig fint nok. Det er godt, at fodboldkanalen kommer tilbage på et tidspunkt, men nu må vi se. Lige nu laver slet ikke nogen videoer. Altså for tiden laver slet ikke nogen. Nu laver vi den her i dag, hvor vi lige snart siger, at vi har 2 års bryllupsdag. Vi snakker ikke rigtig meget om det, fordi det er, hvad det er. Nå, der er gået et år, ikke? Okay. Okay. Altså, det er lidt kogt, ikke? Jeg tager på tråden, ikke? Jeg skal sidde og læse, når jeg optager video. Det jeg sagde, det er, at jeg optager ikke nogen videoer på ting. Eller ved den her video med, så optager ikke nogen videoer, så alle de videoer, der kommer op, det er nogle gamle videoer, jeg har optaget, både på denne kanal og reaktionskanalen. Det var nogle gamle videoer, der kommer op. Så jeg er slet ikke i videomode, det kan være, at jeg kommer det igen. Men lige nu har jeg i hvert fald lige en lille pause, ikke? Der er ingen grund til at trække den så meget mere. Der er ikke kun 2 år i bryllupsland,
Og her er vi, ikke? FIFA kommer aldrig tilbage, fordi vi har jo pack R9. Vi har jo pack R9. Ja. Vi har pakket R9, altså nu har vi ikke, vi har ikke pakket den rigtigt, jo, altså vi har pakket den, vi har ikke pakket den rigtigt, jo, vi pakker den her, vi pakker jo R9 her, men altså, nej, vi pakker jo R9 her, prøv at se det her, det ligner det går for mig, prøv at se det her, prøv at se det her, ligner det går for mig, prøv at se det her, prøv at se en mand, det her, det er altså en mand, som i løbet af de sidste 4 år, 4 FIFA'er, 19, 20, 21, 22, har gået efter at få det her moment her. 94 R9, eller Prime osv. Det er en mand. Det her, det er et billede af en mand, hvor det går op for ham, at det lykkes. Og nu har vi gennemført det. Vi har gennemført FIFA. Det er selvfølgelig at pakke R9 på den her måde, det er jo ikke lige så fedt som at pakke den i en normal pack, 7,5K pack, eller en promo pack, eller et eller andet. Det er det jo ikke, ligesom en icon pack er heller ikke lige så fedt at pakke den i, fordi chancen for at pakke den i den her er jo større end du får den i en anden pack, der kan du pakke alle icons og alle niveauer osv. Ikke så? Det er det billede af en mand, som oplever en supermand. Så ja, GG's. Goddags. Vi ses på grinden. Vi er præcis på grinden. Mit navn det er Drakkesvin, og vi lige følge med, hvordan det går i det der krisemis der. Det er, ja, det er vanvittigt. Det må man sige. De har lige hapset to områder i Rusland, og ja, nu må vi se, om de hapser. Ja, altså, det er vanvittigt, ikke? Hey!